Hej, mit navn er Hans Henrik Davidsen. Jeg er bosat her i Auning på skønne Djursland og er 61 år. Og jeg er uddannet audiolog, men nu går jeg bare og nyder livet sammen med mine børnebørn og min autocamper, og så lidt mit værksted. Jeg blev opmærksom på at jeg havde et høretab for nogle år tilbage, men ligesom mange andre, der har et høretab, så gør man ikke noget ved det med det samme, men man skubber det en smule. Der er rigtig mange funktioner og egenskaber i de her høreapparater, som har gjort, at jeg har fået en bedre livskvalitet. Det er specielt, når jeg har været ude blandt mange mennesker, steder, hvor der er ekstremt meget baggrundsstøj, og til koncerter, hvor jeg før har haft enormt svært ved at kommunikere med den, jeg nu sad med til koncerten eller til et større selskab. Det er nat og dag, det har gjort en kæmpe forskel med de her høreapparater. Forhold til, altså når man sidder i en autocamper, den støjer noget mere end en personbil, og der har jeg haft enormt store vanskeligheder med, og når vi skulle sidde og kommunikere sammen. Og det gør man ofte, fordi er det her, du skal dreje, eller der, du skal ind. Og det, jeg bemærkede med de her høreapparater på, det var en vanvittig stor forskel. Altså, det på intet tidspunkt, og min kone sagde det også til mig, hold da op, hvor er det dejligt, vi kan sidde og snakke, for hun har jo altid kunne høre mig. Men når jeg sidder oppe i styretøjet, så er det bare vigtigt, at man kan høre den information, man får fra hende, og det kunne jeg nu, og det var virkelig dejligt. Den tur, hvor jeg fik den største wow-oplevelse, eller en af de største wow-oplevelser med det færgeprogram, og det var på Molslinjen. Og det var simpelthen en fyldt færge, jeg var på. Der var så oppe i restauranten for at få noget morgenmad. At det var crazy, så meget støj det var. Men på intet tidspunkt var jeg ved at gå glip af noget. Det var helt perfekt. Det gik rent igennem, og jeg havde ingen problem med at forstå min hustru. Og jeg kunne så tydeligt mærke, hvordan det der, jeg ikke skulle høre, hvordan det blev reduceret i forhold til det, jeg skulle høre. Og det var simpelthen super fedt. Det var en af de større oplevelser med det færgeprogram der. Jeg bruger mine høreapparater hele dagen, og i min hverdag, der betyder det jo meget, at jeg kan holde strømmen, netop også fordi jeg streamer meget musik, når jeg går tur med min hund. Og jeg har på intet tidspunkt oplevet, at den har været tæt på at være tom. Og noget, jeg faktisk også lå mærke til ved de her høreapparater, det var vindstøj. Selvfølgelig kan jeg høre, at vinden er der, specielt hvis det blæser meget. Men det, jeg så bemærkede, det var, at vindniveauet, altså lydniveauet fra vinden, var ikke så kraftigt, som de høreapparater, jeg er på tidligere. Jeg gjorde faktisk det, jeg gik hjem, prøvede at tage de gamle på, og gik ud med dem, og så tog dem her på, og det var en væsentlig stor forskel, hvordan vindstøjen var reduceret. Fordelene ved de her Infinius 4 høreapparater fra Phonak, de er mange, men det bedste af det hele, det er, at jeg er mindre træt. Og da det kommer af, at jeg ikke skal anstrenge mig for at høre, så det bruger man ufattelig meget energi på, har jeg så erfaret. Og jeg vidste jo godt i forvejen, for det jeg selv gået og fortalt andre, der har problemer med deres hørelse. Men jeg troede sgu egentlig ikke, det var så udtalt, hvor træt man kunne blive af ikke at høre ordentligt.